Godmorgen. Velkommen til noget tegn og gæt. Vi starter om Sofia 4 Vind. sekunder. 2, 1. Hvad er jeg? Vi gætter. Vi gætter. Vi gætter. Okay. Hvad tror du, han tegner? Skal jeg bare skrive? Skal jeg bare skrive det i chatten, eller hvad? Ja. På engelsk? Ja, på engelsk. Det bliver sjovt. Minecraft. What the fuck? Er det Minecraft ting vi tegner egentlig? Alt. Hvad er det der? Det starter med V. W. Jeg aner det ikke. Wheat. Wheat? Hvaaah? Det er ikke wheat det der. Hvad? Drukket? Jeg synes det bliver sjovt hvis jeg skal tegne ned, jeg ikke ved hvad. Hold det der, kæft. Jeg ved faktisk ikke hvad det er. Det er Thor. Jeg ved ikke. Er der allerede nogen der har gættet? Nej, det... Er det fordi de skal være venner, eller hvad? Sådan der står prik prik prik. Santa hat. Come on! Seriously? Det ligner ikke en Santa. Fuck. Det her det bliver sjovt. Hvis du tager, Sofie. Skal vi viske du tegn? Tror vi viske du tegn? Sofie. Det kan du se. Haha. Det var nemt. Jeg ved bare ikke hvad det der sort havde noget med noget at gøre. Det var nej, det var fordi jeg vidste ikke hvordan man tegnede. Nå. Hej Bu. Hvad skal jeg tegne? Hvorfor får jeg altid den? Okay. Jeg ved ikke, hvad er det der, Ben? Den... Hvad er det? Pokker er det? Ben, jeg kan ikke finde ud af, hvad det er. Det er en hat, en mand med en tryllestav. Wow, det er stadig godt. Fuck. Jeg havde stadig det rigtigt, hvis jeg ikke kom til at skrive forkert. Kan du ikke se, det er en wizard? Nej. Hvad? Dårlig design. Han har en tryllestav af det en. Dårlig design. Jeg har 3 point. Hvad er det? Nå. Der er ingen snake. Jeg forstår ikke, hvad man tegner. Pis, briller. Glasses. Det er noget brunt. You chatted baby. Men du skal tænke på hvad den siger dig i ordet din gogge nok. Det tænker jeg aldrig over. The fuck? Jeg har ingen idé om det der Asian brain. Hvad er det? Pis. Det er jo meget tydeligt for nogen. Der. Baggage. Det er din ord. Det er dårligt. Hvorfor lige brun? Skal du forestille dig hvad kuffert det der? Fuck det er dårligt. Nu forsvandt det.
anden bogstav. Ej, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg kan ikke huske ordet for det. Det er svært, når folk går ind for en. Skriver den seriøst ordet. Hvad var det? Telefon! Er det en mobil? Nej, det var en gammeldags telefon. Hvorfor tegner man ikke bare en Nokia eller et eller andet? Tror du så, at de kan tegne en Nokia? Det skulle da let. Tegne en firkant, og så er der nogle knapper. Hvad er det der? Jeg troede, det var et smil. Jeg søg. Vi skal også nogle lange ord. Det er dyr. Mus! Det er en el! Mus? Mus! Det er en el! Det vidste jeg sgu da ikke. Jeg går ikke så meget op i dyr. Jeg kan bare se det på det. Det var bare muset over det hele. Nå! Black! Okay. Black and white. Hvad? En snowflake. Naja, den. Jeg kan ikke stave. Hvordan staver man til det? Nej! Hvorfor smed jeg? Nej. Snowflake. Din kæft. What? Okay. Den der. Altså. Og så har vi en. Nej. Jeg nåede ikke engang at tegne en person. Det er skuffende. Åh, det er det bliver sjovt. Det er den anden dør jo. Det der, det er en bil. Det er en, det starter med M. Det er en. Motorcycle. Tæt på. En bike i stedet for cykel. Nej, det er ikke! Motorbike. Motorbike. Jeg ligger på en anden plads. Nå, det var ikke. Pink. Det er farve. Ej vel. Der kunne han i det mindste have gjort. Det kunne man godt have gjort bedre. Jeg tænkte også lige, det var en skål. det er... Jeg kan ikke huske ordet for det. Soup. Det var så ikke. Hvorfor det, den blå? Farverne er totalt misledende i det her spil. Nej vel. Det var ikke fair. Nu er det noget med noget hvide igen. Hvordan skulle jeg gætte det var en suppe? Men... Ja, nu er det noget med noget god. Det er stjerner, Ben. Det er rigtig dårlige stjerner. Så er jeg sidste rundt. Jeg taber igen. Hvorfor taber jeg altid der? Du har spillet.
Shriek. Ja. Det dør igen, tror jeg. Moves! Det dør! Doggy. Det ligner et dyr. En hest. Det er fandme ikke en hest! Jeg indså det lige inden den afslutte den, bare sådan, det skulle være en hest. Det er fandme ikke en hest. Kraftet med en dårlig hest. Ah, men hvad fanden? Det tror jeg var alt for denne gang. Og som altid, så tabte Sophie. Andet spil? Hvad? Skal vi spille andet spil, eller tager vi en runde mere? Vi afslutter den her, så filmer vi noget mere. Okay. God morgen til farvel, Sophie. Rar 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 rar.